Jeg hedder Line, og jeg er marketing manager for Triumf. Vi er her på Femina-dagen i dag for først og fremmest at vise vores smukke nye efterårskollektion, som er i butikkerne nu. Så er vi her også for at hjælpe alle de mange kvinder, der er her i dag, med at finde den rigtige størrelse og den rigtige pasform. Faktisk er det sådan, at 7 ud af 10 kvinder de går med den forkerte størrelse. Og det kan gøre en verden til forskel, hvis du får den rigtige størrelse på. Jeg hedder Lisette, og jeg kommer fra Triumf, og jeg vil gerne fortælle om vigtigheden af at have den helt rigtige BH-størrelse på. Først og fremmest så skal man have fokus på omkredsen. Og den måde, man finder ud af, at man har den rigtige omkreds på, det er ved, at man tager BH'en på, og så skal den være fast og lukket i den yderste hægte. Derefter så skal man have fat i at finde ud af, om skålen er den rigtige størrelse. Og det gør man blandt andet ved, at man finder ud af, hvor bøjlen sidder. At du har hele brystet indenfor i begge sider. Og hvis du har det fuldstændig styr på det, du har hele muskulaturen med indenfor, så har du den rigtige BH-størrelse på. Det man bruger stropperne til, det er ved, at når man stropper op, så får man hele skålen til at lægge sig ind til brystet, som man gerne vil have. Det er det, man bruger stropperne til. Har man forkert omkreds på, for stor omkreds, så er det typisk stroppen, der bærer. Og så får man mærker i skuldrene, og det er ikke rart. Det, jeg fik ud af at blive fedtet, det var, at jeg fik en aha-oplevelse. Jeg fandt ud af, at jeg havde ikke den rigtige BH-størrelse på, som jeg havde forventet. Så det var ret positivt at opleve. Jeg hedder Birgit Axelsen, og jeg har været her på Femina's workshop i dag, hvor vi har haft med lingeri og mode at gøre. Og ja, hvis ikke jeg vidste noget om undertøj, så ved jeg det i hvert fald nu, for jeg har fået alle de tips og tricks, der er med, hvordan du vælger den rigtige BH, hvordan du vælger den rigtige størrelse. At det nødvendigvis ikke er skålstørrelsen, der afgør, om du har en stor eller en lille barm. Det, som har været rigtig, rigtig godt ved dagen i dag, det er, at vi har hjulpet en masse kvinder med at finde lige nøjagtigt deres størrelse og pasform. Vi har kunne vise en masse af vores styles til kvinderne. Vi har kunne inspirere til nye farver og nye pasform og nye størrelser. Og det har givet rigtig mange kvinder blod på tanden,